Arbejdsnedlæggelsen på Københavns Værft. Dansk Arbejdsgiverforening har sendt sagen om arbejdsnedlæggelsen på KV til arbejdsretten. De ca. 2.500 arbejdere og 500 funktionærer strejker, fordi værftets ledelse søger at hente en ordre på 4 militærfartøjer hjem fra et europæisk land. I kontraktperioden ønsker direktør Sten Grønbæk ro på den store arbejdsplads. Han har foreslået arbejderne, at lønstigningerne bliver holdt på 4% om året, og at man undgår strejker. Denne ordning nægter arbejderne at gå med til. Hvad er baggrunden for, at de har skaffet ordren på 4 krigsskibe hjem til Københavns Værft? Ordren er ikke skaffet hjem til Københavns Værft på nuværende tidspunkt. Vi sidder i en forhandlingssituation. Det er klart, at baggrunden er, at vi har en tom ordrebog. Og det hænger naturligvis sammen med, at der er en stagnation i verdenshandlen. Det hænger sammen med, at Suezkanalen som bekendt blev åbnet for et par år siden. Og det har gjort, at der er blevet kortere handelsveje, og dermed brug for færre skibe. Fælles tillidsmænd fra KV og fagforeningsfolk fra mange virksomheder har nedsat en såkaldt strejkens generalstab i Grundtvigs Hus i København. Her arbejder strejkekomiteen på at sprede strejken yderligere. Danmark skal ikke være våbensmede for EF-hæren, udtaler en af strejkelederne til TV-avisen. De uafhængige reddere i Europa har svært ved at klare sig i konkurrencen med østlandenes skibsindustrier. Og sidst, men bestemt ikke mindst, er det sådan, at olielandene har efterhånden fået så mange penge, så de ligesom selv kan bygge deres værfter og selv bygge deres både. Og når de så endelig køber skibe, så er det brugte skibe, de køber i Europa. Alle disse ting har naturligvis ført til, at skibsværftindustrien i Europa er inde i en alvorlig krise. Og Københavns Værft er altså heller ikke nogen undtagelse. Vi har altså en, det må vi beklageligvis sige, en tom ordre på.